Hep, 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 hep. Det er den 6. december, og bag lågen er der aktiv restitution. Det er dag 6, så vi skal lige i gang. Jeg gør det hurtigt, fordi jeg vil gerne køre rigtig mange ting igennem. Vi skal lave noget bevægelighed, fordi det er der en del af jer, der har spurgt til, og så er det en god idé at holde lidt ro på den tunge squat. Vi starter med det at komme ned i squatten. Hvis I har et bord eller en tung stol, brug den, hvis I ikke er så skarp på den. Hold fat og arbejde på at trykke jeres hofte ud, og så kom ned og sidde i squatten. Op igen. Sørg for, at jeres hofte er åben. Ned og sidder her. Sørg for, at I ikke klapper sammen her, men sørg for, at hånden er åben og trykker jer ned imod. Op igen. Det kunne være den første. Derefter så er jeg meget inspireret af Ido Portal. Ido Portal, han gør det rigtig godt. Og derudover så kan jeg godt lide at arbejde med mine fødder, som Posemanden, Posemand.dk, han arbejder med også. Han laver en, blandt andet, som jeg også er rigtig glad for, hvor man lige får fat i tæerne. Det vil sige, allerførst tager man de 4 tæer her, splitter dem bagud, stortåen fremad her, og sørger for at splitte den, køre ind, strække, så man kan mærke strække her, og nogen kan mærke det på forsiden. Så vender man den om, tager stortåen bagud, de andre tæer foran, og igen ind og splitte der. Okay, arbejde godt med den. Herfra ind i karate-position, siddende her. Min venstre ankel har det med at give lidt problemer, så her. Så der kan jeg godt lige arbejde med at åbne hælene lidt og lukke hælene lidt. For at arbejde med, hvor jeg kan mærke, at det løsner mest i dem. Og komme lidt bagover. Og igen. Og så er der op på tæerne, bagud, side, strække godt under foden, herfra, og sidde her, og kom godt bagud, og kom op igen. Jeg kan også godt lide at strække batterne, forskellige måder at gøre det på. Hvis I er smidige nok og kan dreje knæene, det ene ben foran, det andet ben bagud, her, og her med det her bagerste ben, ryk det ind imod midten, indtil I kan mærke, at der kommer noget stræk på ballen. Og så er det ellers ned imod gulvet, og fang den, træk vejret og slap af i nakken. Altid når I laver sådan noget, tænk på, at I skal have et Russian face. Så afslappet ansigtet, og bare træk vejret dybt. Når I vil have mere stræk, kør ind over og tilbage. Er I ikke smidige nok til det? Tag jeres ene ben over det andet. Læg stræk her. Jeg kan godt lide at gøre det på væggen. Foden på, benet på, røven ind mod væggen, hoften bliver i gulvet, herfra, og tryk ned. Åbner i hoften, strækker i ballen. Rigtig lækkert. Okay, så fra den position, så kan vi gå ind, inden vi går ind og arbejder mere med hoften, så kan vi gå ind og arbejde lidt med ryggen. Bred squat position. Det kan også være en idé at åbne op for hoften først, alt efter hvor smidig I er. Pind over hovedet, sidebøjning, så langt ned I kan, sidebøjning, så langt ned I kan. Hold jeres åben position i hoften. Så kommer vi ned og sidde i squatten. Så kan jeg godt lide at starte med at arbejde med at komme lidt ind over og lige strække lidt, blandt andet akillessenen her. Der. Op. Så arbejder lidt med balancen her, lukke. Her. Okay. Ido Portal, han har nogle fede filmklip, som blandt andet ligger i en anden tråd her, har jeg set. Men herfra, åbne hoften, det vil sige åbne og lukke. Åbne og lukke. Skulderen ned på det ene knæ. Stræk albuen. Og sidde og arbejde her. Sådan der. Så kan vi også arbejde herfra. Der kan vi køre videre, hvis I er smidige nok. Ned her, skulderen på. Åbne. Armen op mod loftet. Sørg for at albuen er oppe. Hvis albuen ikke er lige op, eller hvis albuen er lige op, så kan I strække armen med og kigge op imod loftet her. Og hvis armen ender her et sted, så lad med at strække den, fordi så gælder det egentlig bare om at få rotation ind i ryggen og åbne brystet. Okay? Herfra kan jeg godt lide at arbejde med lænderyggen. Fantastisk øvelse. Hænderne sådan her, hvor smidige I nu er, i gulvet, og så ned over tommelfingrene.
Op og åbne. Okay, super. Så kan jeg godt lide at lave lidt dynamiske stræk for baglåret. I skal være opmærksom på, hvis I har nogle diskusproblemer eller har haft, skal jeg være lidt opmærksom på den her. Det kan være lidt hård for den. Nogle har det fint, andre har det ikke. Ned her, stå og strække lidt. Sørg for, at der er aktivitet i ryggen, som trækker jer op. Et skridt fremad. Og så mærk strækket i baglåret. Den fod, I har forrest. Og selvfølgelig har I stive fodboldben. Så går I efter, hvor meget I kan komme ned. Ikke? Men prøv at se, om I kan gøre det afslappet. Når så har jeg gjort det, så går jeg gerne den anden vej tilbage i squatten. Man kan arbejde med at bounce lidt i bunden. Hvis der er problemer med meniskerne i knæene, så skal man være lidt opmærksom på den her. Men altså, her. Og hvis man gerne vil arbejde med at få brystrykken op, så kan man arbejde med armene. Hold brystrykken oppe. Også. Og eventuelt kører her. Og hvis man er rigtig god, så tager man overhead squat positionen. Dykker ned. Holder den. Det er vigtigt, at I ikke knalder hovedet frem for at være her. Hold den op og afslappet. Skuldrene er rolige. Hele tiden. Russian face. Afslappet ansigt. Dyb vejrtrækning. Okay. Det er et par småfifs til, hvordan jeg blandt andet arbejder med mobilitet. Så vi kan komme herned. Det her, det skal nok give en masse. For lidt mere, for at få lidt fat i inderlårene, som vi også havde i går. Så kan det være her for eksempel. Der er en masse om, hvordan man sætter hænderne. Vil jeg ikke komme ind på. Kig på Idobutak. Men hænderne over, så de er midt imellem. Åbne. Her. Strække. Til den anden side. Der. Og en jeg rigtig godt kan lide for ballemuskulaturen er denne her. Lidt avanceret, men ser sådan her ud. Hvis I kan få det til at virke, så gør det, ellers ikke. Så jeg vil ind, vægten over. Vi skyder armene over. Ind bagved med benet her, så I kommer ind bagved. Benet med knæet her. Ned og sidde. Ryggen op, hvis I kan. Træk vejret ind. Pust ud. Og sidde igen. Så til den anden side. Over. Bagom. Nogle vil opleve et dejligt stræk allerede her. Op og sidde i den. Ikke sidde og falde sammen. Hold den der. Og rotere. Når I roterer, sørg for ikke at gøre det med hele foden, så den bryder i knæet. Sørg for at dreje på jeres fodballer. Okay? Og så kan man egentlig bare køre hele vejen den ene vej ned, hele vejen den anden vej ned. Det er helt fantastisk. Okay, så det her, det er altså jeres restitutionsdag. Vi skal nok nå at få store ben, og hvis I ikke har leget med det her før, så skal det nok også give et dårligt pump. Nogle har bedt om mere hud, det har I fået her. Det absolut blegeste, tyndeste og mest behårede, jeg har på min krop. Hvad så med din penis? Ja, det kan vi jo så tænke lidt over. Men om ikke andet, store ben før jul. Få lov til at restituere lidt i dag med det her. God fornøjelse.